Netflix eller en bog? Netflix. Stort kaffe eller kaffe med mælk? Kaffe med mælk. Storbyferie eller strandferie? Strandferie. Audi eller BMW? Mercedes. Counter-Strike eller FIFA? Counter-Strike. Action eller gyser? Action. Koncert eller sofa-hygge? Sofa-hygge. Rock eller hip-hop? Hip-hop. John Faxe eller Kim Wilford? John Faxe. Jeg tror ikke, jeg er det.